her er Paul og Inge. De har boet til leje i over 25 år. Forrige år blev ejendommen solgt. Kort efter begyndte huslejen at stige. Først med småbeløb, men senere med flere 100 kroner. Paul og Inge kunne ikke forstå, hvorfor deres husleje pludselig skulle stige så meget. De kontaktede lejernes LO, som så på sagen og konstaterede, at de betalte for meget. Lejernes LO hjalp dem med at tage sagen op i huslejenævnet, som gav dem medhold. Nu har Paul og Inge fået nedsat huslejen, endda med tilbagevirkende kraft. De er glade, for nu er der igen luft i hverdagen, og de behøver ikke længere bekymre sig for, at deres husleje pludselig stiger. Det her er beboerforeningen for Grønlandshuset. De er i godt humør i dag. Det skyldes, at de netop har vedtaget en plan for et nyt og lækkert gårdmiljø. De glæder sig meget, for de har selv været med til at beslutte, hvordan det skal blive. Projektet har kunnet lade sig gøre, fordi de har et godt samarbejde med deres udlejere. Sådan har det ikke altid været. Før de stiftede en beboerorganisation, følte de ofte, at de blev overhørt. Derfor tog de kontakt til lejernes LO, som hjalp dem med at organisere sig. Med rådgivning og støtte fra lejernes LO fik de løst mange af problemerne, og i dag har beboerne et tæt samarbejde både med deres udlejere og med lejernes LO. Grundtanken i lejernes LO er i virkeligheden meget simpel. Vi vil gerne sikre, at alle mennesker kan få en god bolig, der er til at betale. Meld dig ind i lejernes landsorganisation. Se mere på www.llo.dk eller ring på 33 11 30 75.